Velkommen til X-Factor 2016. Velkommen til den første lille pige i aften. Hej, hvad hedder du? Ida. Hvor kommer du fra? Fra Kiva. Hvad vil du gerne synge? Jeg kigger på fugle. Hvorfor vil du gerne synge den? Fordi jeg godt kan lide den. Når du gerne vil gøre den. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Kigger på fugle. Hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Det står der. Det stræder. Siger, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Du er så dårlig. Mine ører går så ondt, at du skal gå hjem og græde. Du er den dårligste person, jeg har hørt. Nej. Det bliver 3 nejer. Lad os nu se, om de næste 3 piger kan gøre det bedre. Hej, hvad hedder I? Vi hedder Josefine. Tilde. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Danmark. Hvad vil I gerne synge? Hvorfor vil I gerne synge den? Fordi jeg synes, den er rigtig god. Værsgo, Gøn. Jeg vil gerne savne det. Jeg ved, at vi to kan gå igennem ild og vand. Og jeg vil elske dig til verdens ende. Du sagde, det er galt for os. Inden alle os. Så står vi her, baby, langt om minde. Er stadig dig og mig. Er stadig dig og mig. Det er det bedste, jeg nogensinde har hørt i mit liv. I lyder rigtig godt. Jeg synes, endelig skal gå videre. Tak. Ja. Det bliver 3 ja. Efter de 3 piger kom der meget mere talent. Vi skal ud på eventyr. Ude i dyrepark. Fest med en fest, vi skal fyre den af. Dam, vi tager til fede fester. Bedste gæster, vi danser hele natten. Kører Kastanjemand fra Kastanjeland har en mælketand og en tissemand. Han har lange ben og en mave så en ting. Men jeg ser op på gaden, så spørger jeg, hvad tror du på? Så siger hun, jeg vil starte til lady. Whoop, Gangnam Style. Til lady. Whoop, Gangnam Style. Hele mit hjerte går med lys. Hvor bliver du af? Kommer du nogensinde til fede fester med de bedste gæster. Vi danser hele natten. Kører rammeklatten. Tag nu med, for vi har det. Bakker til verdens ende. Det er stadig dig og mig. Det er stadig dig og mig. Baby, oh, like baby, no, like baby, oh, like just an me be right. Vil du lege lidt med mig? Kom nu. Dommerne troede, der kun kan komme meget talent, men så kom de her 5 fyre. Hej, hvad hedder I? Jeg hedder Anders. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Thomas. Jeg hedder Frode. Jeg hedder Paul Henning. Hvor kommer I fra? Tyskland. Hvorfor en sang vil I synge? Ja, vi vil godt synge, vi kigger på fugle. Hvorfor vil I synge den sang? Fordi vi synes, det er god. Ja, og vi elsker fugle. Værsgo, begynd. Vi kigger på fugle, på ryggen, på ryggen.
dårlige. Det er helt sindssygt. Jeg synes overhovedet ikke engang, I skal være med i X-Factor. I skulle ikke have meldt jer til. Det bliver et nej for mig. Det bliver også et nej for mig. Det bliver 3 nejer for at sætte sammen. Lige pludselig kom der helt vildt mange dårlige. Du kunne lege lidt med mig. Kom nu. Og hvis vi skulle med på en og hvis vi kun havde natten til den dag vi skulle, så vil jeg i hvert fald blive en gang. Let it go, let it go, can't hold it back anymore. Let it go, let it go, to my wedding night. On the time to keep you up on mine. Stare my eyes like in your air. So forget you back. Efter alle disse dårlige kom der 2 webfyre ind. Hej, hvad hedder I? Vi hedder Jakob og Emil. Hvor kommer I fra? Fra Danmark. Hvad vil I gerne synge? Kigger på fugle. Jeg kigger på fugle. Hvorfor vil I gerne synge den? Fordi vi er gode til at kigge på fugle. Ja, nu må I gerne begynde. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de står på min hæk, jeg kigger på fugle. Mis torsdag, mis fredag, mis lørdag. Og jeg siger perfekt, når de sidder på min hæk. Så kom ned til mig. Så kom ned til mig. Så du kan få din kigger på. Jeg synes, det er den bedste sang, jeg nogensinde har hørt. Jeg synes, det er den bedste sang, jeg nogensinde har hørt. Den er god. Ja! Ja. Ja. Du får 3 ja. Ja! Sådan. Sådan der. Nu til aften aller sidste deltager. Hej, hvad hedder I? Jeg hedder Mikkel. Jeg hedder Joey Mo. Hvad skal jeg synge? Hvorfor vil I gerne det? Der er meget stemme i. Og det er meget høj. Og det er også fordi jeg hedder Joey Mo. Nu må jeg gerne begynde. Are you okay, Trisha?